Har du sluppet min bæster løs? Nej! Joho! Alle mine ting på værelset ligger på deres særlige pladser. Jeg ved altid, når noget er blevet rykket. Især når en mappe ligger på gulvet med en sæd på, hvor der står: Jeg blev levende og tog ud på eventyr. KH din kort. Tja, hvad skal jeg sige? Og min bedstlænke er væk! Du sagde jo, du er ligeglad med dem nu! Jeg er ligeglad med selve spillet, men kortene er vildt mange penge værd! De skulle have betalt for hele min uddannelse! Eller udbetaling til en brugt bil! Hvor er mit kort, Craig? Det er her ikke! Hvad? Det kommer på enden! Hent tørnetøsen her bæslinken. Hun har udfordret alle til at kæmpe mod hende og stjålet alle deres bæster. Vi prøvede endda at udfordre hende med vores egne dæks. Jeg brugte min dømmedagsfalk, Vingehakkeren. Og jeg prøver at slå hende med min onkel Erl og den her mahjongbrik. Hun er ikke til at stoppe. Kom nu, Mark. Du kan godt slå hende. Du er den sidste spiller nu. Okay. Jeg vælger min brød Arus. Jeg vælger bæslinke. Nej! Jeg vidste, du var overvindelig. Nå. Hvem skal jeg udfordre nu? Craig, det kort er min fremtid. Jeg er ked af det. Det var ikke meningen. Jeg ville bare gerne spille kortspillet som dig. Vent, hvad? Jeg synes, det var så sejt, at du overlistede alle med de helt perfekte træk. Jeg ville bare gerne være ligesom dig, men nu er det endt med at være mig, der blev overlistet. Jeg skal nok løse det. Giv mig min bæslænke igen. Den tilhører ikke dig. Ha, der er kun én måde, du kan få det tilbage på. Slip bæset løs. Og hvad vil du så spille med? Hvis vi gør det her, gør vi det på den rigtige måde. Med matchende jakker? Nej, fjolle. Sammen. Ja, ja. Med min lænke er jeg uovervindelig. Kom an. Væk! Du kæmper om anden skæbne. Vi kan godt vinde, hvis vi kan uddele nok skade, inden hun får lagt bæslængden. En busbøffel. Spil den med en tredobbelt booster og angreb. To i skade. Det kan jeg godt tage. Hør mig. Spil din kæmpe. Jeg tornkiler. Lad hende slå. Angreb igen med den boostede busbøffel. Jeg bruger min tornkiler igen. Nu slår du. Jeg slår og bruger det her. Craig, hvad har du gang i? Jeg bruger et afbøjende kort. Vil det ikke kunne redde vores buskbøffel? Jo, og uddele skade med hendes egen tornkile. Du er ved at blive god, lillebror. Tak. Hej, jeg fik en besked fra min kæreste, hvor der stod, at han var ved at hente sin opsparing ved bækken. De kæmper mod bedste om bækkens skæbne, og de er ved at vinde. De er rent faktisk ved at vinde. De har allerede vundet. De er blevet brødre igen. Din potnakke, sådan vinder man da ikke. Og desuden, så snart hun lægger bæstlænken, er det ude med dem. Et par point til, og så vinder vi. Jeg aktiverer bæstlænken. Hvad? Vær forsigtig, Craig. Jeg lægger dragu. Lænket. Jeg lægger den her vulkanfugl. Lænket. Hun stjæler deres bæster, inden de kan nå at gøre skade. Der skal være en løsning. Det går nok. Det er forbi. Det her er alligevel også min skyld. Jeg skulle have spillet med dig tidligere. Du er faktisk ret klog, mand. Det her spil, det handler bare om at læse kortene. Jeg har det! Den inficerede pilse! Det er det der dumme musekort. Du skulle have lyttet til din bror. Du kan lægge lige det bedst, du vil. Jeg skal nok få lænket det ind i stakken med dig. Vent! Hmm? Læs kortet. Ved turens afslutning uddeler pilse 3 skadepoint til mig. Hun har ikke nok liv tilbage. Det var rart, så længe det varede. Klik på abonner, så du ikke går glip af en Cartoon Network-video.